Hej folkens, hvad så der alle sammen? Velkommen til endnu en episode med noget Farming Simulator med mig, Bamse. Som I kan se lige nu, så har jeg den New Holland, som blev tilføjet til vores maskineri i sidste episode. Der har jeg lige spændt den her vogn, som også blev tilføjet til alle vores grej i sidste episode. Og lige nu, der kører jeg og sælger canola, fordi at det havde vi næsten 300.000. Nej, vi havde faktisk lige lidt over 300.000 liter i vores storage. Og så kom det lige på 2,0 her i Grain Elevator. Så det kører jeg og sælger lidt af. Indtil videre så har vi fået næsten 330.000 euro bare i altså bare at sælge al rapsen her. Så det er rimelig sygt, alle de penge det giver. I sidste episode, der var der, den var næsten en hel time, hvor jeg kørte med Silas, hvor vi solgte alt det træflis der. Det fik vi også. Kan vi se det? Det fik vi næsten 300.000 af. Altså det her raps, I kan bare kigge deroppe på pengene euro. Altså det er helt sindssygt så meget, alt det her canola det. Det giver. Jeg havde allerede filmet lidt af det her, men så synes jeg, at når jeg ikke rigtig spillede ved nogen eller noget, så var det kedeligt at bare se, at jeg bare kørte frem og tilbage en hel episode. Så derfor så valgte jeg, at jeg lige sådan lige var kommet lidt i gang med det, fordi at jeg tror, det er vist 4. eller 5. gang, jeg har kørt nu. Så der er stadigvæk lidt læst tilbage. Vi kan lige se, hvor meget der er. 110.000, og den her, den kan. Er det ikke 45 eller sådan noget? Så der, vi skal stadigvæk køre 3 gange. Så må vi se, hvad vi skal have købt bagefter. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal have købt, men jeg tror at snart, vi skal have opgraderet vores majsask, fordi den der er altid lidt ikke særlig meget vildt over den lille start ind der. Og så er vi også nødt til at køre med den lille vogn, den man starter med. Den er jeg stadigvæk nødt til at have, fordi majsaskeren den er for lille til at kunne op i den her vogn. Så det er jo lidt problematisk. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der gerne vil se noget med, hvad hedder det, noget med træer og sådan noget. Men der går altså nu alligevel lige lidt tid, inden jeg kommer ind i det der skovarbejde, fordi at jeg har prøvet at fælde træer før i farming i multiplayer og sådan noget. Og træfældning, det er bare ikke det sjoveste. Det er sjovt nok at se på, men det er dem ikke sjovt at spille det. Men der skal nok komme noget på et tidspunkt, men indtil videre så vil jeg godt lige have opgraderet noget af alt andet først. Have lidt flere marker og sådan noget. Jeg tror også snart vi skal i gang med at få køer. Og så skal vi også til at have lidt til, så vi skal til at begynde at have halm på markerne, så vi kan lave halmballer. Og så skal vi nok også snart have majs og sådan noget, majsnitter og alt muligt. Bare du. Altså jeg er virkelig glad for, at vi fik den her traktor, men sidste episode, så solgte vi jo vores Deutsch. Så købte vi den her kæmpe store lækre New Holland her. Og så købte vi også en vogn. Ikke den her vogn, vi købte først en anden en. Men det viste sig så, at den ikke passede til New Holland, så derfor så var vi så nødt til at sælge vognen igen. Derefter for at købe den her store træakslede en. Man kan altså godt se, at den er lidt tung, men der er selvfølgelig også 45.000 liter. Jeg ved ikke helt, hvad det vejer, og det var 45 ton, det vejer. Men altså, men hele den her træakslede vogn heroppe er en bakke. Det er næsten uanset hvilken traktor der er, så er det altså rimelig tungt det her. Bam. Jeg får sådan cirka 110.000 hver gang, når jeg læser et læs af med den store vogn. Vi kan lige begynde at køre den her lige så stille op mod marken af. 38. Den der, den 25'eren her, den er der sået på. Jeg har ikke fået sået på 24-29 endnu. Oh shit. Sådan der. Så indtil videre, der har vi fået
536.000 på, det var ikke den her vi skulle med, den her, bare på raps, det er rimelig meget. Bam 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 bam. Og grunden til at jeg har 200.000 alle det der, alle de forskellige kornsorter i min silo, det er jo ikke snød, men som jeg der har set episoden, så, eller bare ved det, så er det jo fordi at jeg har fået samlet alle de 100 guldmønter der er skjult i mappen, og så er det altså noget af et rimelig sygt hæfte. Det er et rimelig hæftigt ønske at man får 200.000 alting, synes jeg. Det var noget andet, hvis at de ikke, altså efter man har fundet de der 10 eller 15 guldmønter, så bliver de jo lyst op på mappet. Og det synes jeg, det er lidt, altså det er fint nok, fordi jeg har aldrig fundet, altså jeg ville aldrig have fundet alle sammen, hvis at de ikke havde været lyst op. Men, det ved jeg ikke, altså det er bare rimelig sindssygt, at man får 200.000, når de alligevel bliver lyst op på mappet, synes jeg. Men, det er fint nok. Så efter den her, så er det kun lige, hvad er der, 20.000 liter tilbage eller sådan noget. Så skal vi også lige her i fronten. Bam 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 bam. Sådan der, så kører vi. En helt fyldt vogn igen. Bam, bam, bam. Tænk på, hvis vi skulle have kørt alt det her med den lille vogn. Det havde dame taget sin tid. Jeg kan ikke engang huske, hvor meget der kan være i den lille. Er det ikke 10.000 eller noget? Er det ikke 10.000 eller sådan noget, der kan være i den? Så når vi havde 300.000 liter, så kan I selv regne på, hvor mange gange vi skulle have kørt. Det er rimelig mange. Men det ikke svare til 30 gange, hvor vi skulle køre med den lille. Det jeg ville have taget sin tid. Jeg tror, det her det er, eftersom vi havde 30.000, så er det her, det er vist 6. eller 7. gang snart, jeg har kørt her. Så jeg vil ikke engang mene, det er fordi, at det har taget så lang tid, men hvis at jeg ikke havde stoppet, så havde den her episode også taget rigeligt med tid. Så derfor så valgte jeg altså lige, at jeg ikke lige fik hele den her al den her kørsel frem og tilbage med canola, at jeg ikke lige fik det hele med. Men der er heller ikke sket frygtelig meget interessant, så der er pengene at rulle. Er noget på tilbud? Nej, det er der ikke. Jeg ved, der er en, der har sagt, at han synes, at jeg skulle købe en lastbil, men ærligt så kan den ikke bruges til særlig meget. Den kan jo bruges til for eksempel den her, til at have noget bagpå. Eller så kan den bruge, er der ikke også noget herinde? Jo, den her, Timber Runner, og er der ikke en her? Nej, ikke der. Der er noget inde under vognen. Der er der vist to vogne, den kan have. Der kan den have den her flilkvogn, og så den store på. Og altså det, jeg får den bare ikke brugt ret meget, og hvis jeg alligevel skal have nogle af de ting, så køber jeg bare den her dårlige her, i stedet for at købe en hel lastbil. Jeg synes, det er lidt spild af penge at købe en lastbil, så jeg håber, at den her traktor, den kan nå op i hvad hedder det, i vognen, fordi eller så tænker jeg på at købe den der. Jeg kan da godt se, at vi har penge til at købe noget meget større, så man tænker også på at investere i noget som for eksempel solceller og sådan noget, fordi så har vi en fast indtægt om dagen. Så kører vi snart. Sådan der, så kører vi. Fordi sådan noget som bihus og solceller, det er en god måde at hurtigt få en fast indtægt per dag på. Jeg tror ikke, jeg gider at vente til at få råd til en vindmølle, selvom den giver 200.000 euro i timen. Så det er altså rimelig hæftigt.
Men den er så også gennem dyr. Så jeg tror bare, vi nøjes med at købe et par solceller. Fordi det er i hvert fald også en indtjening. Eller ja, det betaler sig jo på længere sigt. Bam, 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 bam. Skal vi se, hvor meget der er tilbage, så der er kun 20.000. Bam, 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 bam. Hvor langt der er med at plåge, han er snart halvvejs. Så kører vi igen. Jeg tror lige inden at jeg køber den lille New Holland, så vil jeg lige først teste om den kan op i vognen, fordi ellers er det rimelig spildt. Fordi så skal jeg alligevel bruge den lille vogn. Men det er vel egentlig også fint nok at bare have en lille vogn stadigvæk, fordi at den her, det er rimelig dumt hvis man har en lille mark, og så den her vogn, den bliver sikkert kun, den vil ikke engang blive halvt fyldt. På de små marker her. Så derfor så er det jo rimelig dumt at have den her store vogn, og så når den ikke engang bliver fyldt på alle ens marker, så må bruge den her kæmpe store en til når man for eksempel skal til at snit, fordi at det, når man snitter majs og græs, det giver altså det fylder rimelig meget. Der kan man hurtigt få sådan en stor vogn her fyldt. Eller så også bare når, ligesom jeg gør nu, når jeg skal sælge noget, så er det rimelig dejligt at have en stor vogn. Så jeg tror... Nej, jeg tror ikke. Vi køber simpelthen den her New Holland, og hvad for et skærbord. Det er det her, der passer det til. Men vi kunne faktisk også sagtens købe det her, fordi det kan godt passe derpå. Jeg ved ikke helt, om det kommer til at se dumt ud, eller hvad det gør. Så kører vi igen. Nå, men nu har vi fået solgt det hele. Så nu der har jeg simpelthen fået næsten 700.000 euro af at sælge al den her raps. Så det har altså givet en sådan rimelig godt, al det raps. Men det var så også på 2,1 høj pris. Nu skal jeg bare finde ud af, hvad jeg så skal købe. Der er så meget. Altså jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge alle de penge til. Vi skal nok også snart have en ny plov, en større en. Altså det er jo helt sindssygt med alle de her penge. Okay, men vi har kørt den her ned og sælger den ned ved shoppen, og så køber vi den større New Holland. Jeg tror også lige, vi køber en solcelle. Bam, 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 bam. Ja, yeah. Så skal vi bare lige vente, til vi er nede ved shoppen. Jeg ved ikke, hvad jeg mere skal købe. Jeg tænker på at købe Mark 30, fordi den ligger alligevel, altså den ligger jo lige omkring de andre marker, jeg har, så den ligger. Altså den skal man jo nærmest have, når jeg også har de andre. Og så Mark 23. Det er den, der ligger lige. Den ligger lige der. Altså den burde jeg næsten også købe. Og jeg har også rigeligt med penge. Og den ligger også bare så tæt på, så den er også rimelig let at komme hen til hurtigt. Jeg gider ikke alle dem der helt oppe i toppen, og altså noget af dem der ligger fuldstændig langt væk fra. Ja, det synes jeg, det er lidt dumt at købe dem. Nu skal vi lige se, hvad vi får for den her majtasker. Og så skulle vi nok have, hvad hedder det, have lidt solceller også. Måske bare en eller to. Jeg ved ikke helt.
Altså, jeg synes ikke, at den... Jo, vi skal nok også snart have en større hav, fordi den vi har lige nu, den er ikke... den er ikke sådan. Det er ikke den allerstørste. Og så maskinen, der skal vi ikke have den en af, fordi den er... Den er god nok. Hvad får vi? Vi får 12.600 for den. Og 63.000 for den her. Så nu har vi... Jeg vil lige se. Det var 75.000, vi fik for at sælge det. Bam bam. Dem her, de er bare alt for store, tror jeg. Jeg tror, jeg var hurtigere at få opgraderet til noget alt for stort med dem her. Hvad skal vi se? Hvad koster? Vi skal ikke have et bihus. Jeg tror bare, vi køber den her. Den giver næsten 200 euro i timen. Så der får vi altså en rimelig fast indtægt. I hvert fald lidt. Få lige lidt penge. Den skal nok stå her ved bjergene. Kan den ikke stå her ved bjergene? Vi skal lige finde et sted, den skal stå så. Der er der et hus. Eller et lille skur eller noget. Kan den ikke stå lidt der egentlig? En gang så kan man rotere. Det kan man... Nå, okay, man kan ikke rotere. Nå, det er fordi den kigger. Den kigger jo nok mod solen. Okay. Jeg ved ikke helt, hvor de skal stå. Skal det være et helt andet sted end heroppe, eller hvad? De kunne også stå her. Eller skal de stå i bjerget? De kunne selvfølgelig også stå her. Ja. Vi sætter vores solcelle lige der. Og det mistede vi lige 125.000 på, men skal vi lige se den? Vi kan lige kigge på den. Hvor er den? Den er heroppe et eller andet sted. Der. Heroppe har vi vores nye solcelle. Yes. Okay. Skulle vi have den mytasker der? Den her køber vi. Piu. Og køb det her skærbord. Det er altså alligevel, det er alligevel noget større end det vi havde før, fordi det er 4,2, det er 5,3, så det er så 5,5, så det er så 1,3 meter. Det er større. Vi kan da lige tage et look på vores nye skærbord. Ja, okay, den her, den er altså meget større. Burde den her ikke kunne komme helt op i? Jo, den her, den kan sagtens. Den her, den kan da sagtens, eller hvad? Jeg tror godt, den her, den kan komme helt op i. Hvad hedder det i vores store vogn? Men jeg er ikke sikker. Nå. Hvad skal vi mere have? Med alle de penge. Det er helt mærkeligt at have så mange penge, synes jeg. Jeg ved heller ikke, de har fjernet den store sprøjt, den allerstørste, den selvkørende. Jeg ved ikke helt, hvorfor de har gjort det. Men det har de altså. Vi skulle have en større hav også. Den her, den er 12. Den er altså. Skal vi ikke bare have den der, den er 8. Den vi har nu, den er 4,5. Så det er 3,5 meter større, den er. Hvad er den? Den er 6. Jeg tror, vi køber den her. Kæmpe store hav her. Sådan der. Så vi lige se på vores nye hav her. Bam bam. Det er helt mærkeligt at have alle de penge, altså. Og vi skulle også have en større plov. Sådan der. Jeg vil egentlig se, om vi skulle have en ny traktor snart. Jeg har selvfølgelig lige købt den her store en. Jeg kunne faktisk købe den her kæmpe bad boy her, men det skal jeg ikke. Nu har jeg snart brugt alle pengene. Men I vil jo godt se noget med alt det her med skov. Hmm.
Ja. Jeg tror altså ikke, jeg vil have de her to. Nej. Køer. Kost 2.500. Ja, jeg tror, vi skal begynde at have køer snart. Jamen, jeg ved hvad, jeg vil faktisk ikke engang købe mere lige nu. Jo, jeg køber den her. Sådan der. Og jeg køber en motorsav. Nej, det gør jeg ikke. Ikke nu. Ikke nu. Sådan her. Vi sælger også lige. Hvis lige noget har solgt havn og kloven, så. Du kan godt lige stoppe der. Så har jeg bare lige ploven. Grunden til, at jeg ikke lige køber mere, det er fordi, jeg godt lige vil. Den der Risa, sådan der. Og det er fordi, jeg godt lige vil vente til næste episode, fordi nu har vi i hvert fald penge til. Altså nu har vi lidt penge sådan, så vi ikke hele tiden ligger og laver noget med penge. Og kan vi køre lige ned med den her så? Så sætter vi vognen, og så sælger vi de to ting. Jeg spiller på normal sværhedsgrad, men jeg tror faktisk godt, jeg kunne finde på at spille på svær. Fordi når man får så mange penge her, det er bare helt mærkeligt at få ting så hurtigt, synes jeg. Og man får alligevel hurtigt penge ved at spille på svær. Så hvis at der er nogen, der gerne vil sådan bare have lidt mere udfordring, så helt klart sæt sværhedsgraden op på svær, fordi det er ikke. Det er bare ikke så meget sværere. Man kan hurtigt få penge. Så. Måske var det lidt dumt at starte med at spænde havn på, men det gør vi altså lige her. Whoop, sådan der. Nu går vi ned og sælger det her, og så skal vi have tingene tilbage. Nej, vi skulle også have købt nogle marker. Det snakkede jeg jo egentlig også om. Jeg ved ikke heller, om jeg vil købe mark 23, så jeg tror bare, at vi køber mark 30. Åh, shit. Nej. Den her drifting her, så er der klam. Sådan der. Bam, bam, bam. Men, I må godt lige skrive, hvad I synes, jeg skal købe. Jeg ved godt, at de fleste nok alligevel siger, at jeg bare skal købe skovting, men altså, jeg tror snart, at der kommer en ny gæst med ind, ind og spiller, og så, det ved jeg ikke, så får vi at se, hvad der sker der, men jeg kunne forestille mig, at jeg snart kommer i gang med noget med køer, fordi jeg synes bare, det er bare sjovt at have at køre alt det der arbejde, der fører med herinde i spillet, så. Nu skal vi have den her store, kæmpe klods af en frontvægt. Fordi den tror jeg, den er altså nødvendig til, når vi gør med den her plov her. Prøv lige at se den. Det er dem noget af en plov det her, mand. Holy shit. Den har noget af en arbejdsbredde. Men vi kører bare tilbage nu. Med. Ej, vi gider ikke til at køre tilbage. Jeg sætter lige alle maskinerne hjem på gården. Så kan vi lige se alt det, vi har i alt. Sådan der er så alt tilbage på gården. Undtagen lige den, jeg sidder i. Hvad dalen? Jeg kan ikke nulstille den, fordi jeg sidder i den eller hvad. Kan jeg det nu så? Nå, det var. Nå. Godt lavet, Bjørn. Sådan her så alt hjemme på gården nu.
Her der står vores redskab og alt det der. En helt ny plov. Helt ny hav. Ny majtasker. Okay. Nu tror jeg da lige, vi skal have sætte nogle af alle de her ting på plads. Okay, den her lille en, den kan vi lige tage med vognen her. Sådan der. Så kan du lige køre lidt væk med vognen. Nu sætter vi lige alle vores maskiner på plads, så vi ved, hvordan de skal stå. Kan den her tage den her uden at skulle have? Det tror jeg vist godt, den kan. Den skal vi så lige have bakket den. Shit. Nu skal vi have bakket den til at stå her og sidde. Så maskinen, man. Fuck. Han er no. No worries. I got this. Selv med det her, det var en helt succesfuld succesfuld, hvad hedder det, placering af havn, bakning her. Sådan der. Her skal jeg også lige have ploven ind. Det kan vi også bare lige tage med døjten her. Her skal vi altså også have den her front væk på, for at få ploven ind. Hvordan dalen kan jeg overhovedet få den her ind, den kan der ikke være der ind, mand. Shit. Hvordan skal den her lige stå? Flugt og trakt. Skal den her, skal ploven stå inderst, eller? Den her, den fylder da også bare sygt meget, den her plov, mand. Hvad gør vi med ploven, folkens? Jeg ved det ikke. Fuck mig. Om vi kan lige teste, om den her dag så kunne være op ved... komme op til vognen. Jeg tror godt, den kan. Nå, okay. Den gad så ikke lige helt. Kom så. Holder vi lige den her. Jo, det kan den godt. Den kan da lige. Den kan lige komme op. Så vi beholder altså nu stadigvæk vores, hvad hedder det, den lille vogn. Fordi skulle den her ud til de små marker, det er lidt spild. Vi kører den her ned på plads. Jeg ved ikke, jeg kunne selvfølgelig også bare stoppe episoden her, folkens. Men jeg kører lige alle tingene på plads. Så der kommer ikke til at ske andet end jeg snart, når jeg sætter alle maskiner på plads, så skal jeg lige ud og købe Mark 30. Den der. Ellers så sker der ikke andet. Så I må godt gå nu. I går ikke glip af det vildeste. Men ellers så. Ja. Så skal jeg i hvert fald lige have sat alle mine maskiner på plads, så jeg får et ordentligt overblik over, hvad jeg har med at gøre. Men i den her episode, så har vi fået opgraderet både, kan den her overhovedet komme derind nu? Okay, den kan lige, den kan lige, hvis man er lidt smart. Vi sætter den her herned. Så det står lige her, sådan. Men hvad gør vi med ploven? Jeg tror, jeg er nødt til at sætte den ind under det tag der. Men det er det, vi er ude i. Tag den lige på, tak. Sådan der. Vi kører lige ned om den her vogn. Jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at gå med den her traktor. Jeg skal lige have lidt mere kaffe. Rundt herinde. Au. Hvordan kan vi
nervøs at få den her til at stå ordentligt. Jeg tror ikke, det her er et godt sted at stå, fordi så kan man ikke rigtig komme ind, så vi skal have... Vi skal have den ned i det andet hjørne der. Står til helt perfekt. Sådan der. Der kan den godt stå. Den kan bare lige stå her. Så har vi den her lille vogn. Men den her, den vil jeg ikke lige. Den kan... Jeg tror, at den skal stå her i planen, fordi vi kan ikke rigtig... Den kan vel ikke stå der? Kan den? Jeg kan lige prøve. Så skal vi lige have flyttet den. Hvad hedder det? Havn? Whoop. Sådan der. Sådan der. Der kan den godt stå. Ja, det er fint nok. Så skal den her bare helt ind. Det kan den så ikke, fordi der står der. Okay. Vi vil prøve at sætte den der ind, det hjørne der. Så skal jeg lige lidt væk med New Holland her. Den her. Jeg ved ikke helt hvorfor, det er nok ikke alle. Der er nok nogen af jer, der bare sætter maskinerne hister her. Men jeg kan bare godt lide at have, at de står. At de har en plads, hvor de skal stå på. Nu skal vi have... det her, det var ikke godt. Jeg kunne mærke, det her, det ikke er godt. Okay, vi må lige være lidt kreative så, for at komme op i den her bakke med kloven. Bak nu, bak. Det var ikke lige det smarteste, jeg har fundet på det der. Jo, den kan da sagtens være herinde. Ja, ja, okay. Sådan der. Så det her, det er alle vores jordbearbejdningsmaskiner, der står lige der. Jeg smider lige den der. Hvor er det væk? Sådan der. Så står den ordentligt igen. Det vi gør nu, det er ellers, jeg gider ikke til at sætte det sidste der på plads, men jeg kører ud og køber Mark 30 nu. Og så skal vi se, hvad den koster. Jeg kan ikke helt huske, hvad den koster. Jeg mener, der er vi de 50 eller 60.000 eller sådan noget. Men, Whoop. 52.000. Sådan her. Så vi kan lige tage et overblik over alt det, vi har fået gjort i den her episode. Vi har købt en solcelle, der står lige der. I midten af skærmen, den står lige deroppe. Og vi har fået købt Mark 30. Vi har fået solgt 300.000 liter raps, som har resulteret i næsten 700.000 euro. Og så har vi fået solgt vores hav. Og så, nej, ikke så maskinen, men vi har fået solgt vores hav og plov, og så har vi fået opgraderet den, og det samme med mig til Askeren. Og vi har fået købt en ny væg. Så tusind tak, fordi I har set med, folkens, den her lidt lange, kedelige episode. Jeg var ikke lige så opfindsom til at finde på noget at snakke om i den her episode. Men i hvert fald, hvis I vil have mere af det her, så husk at like, kommentere og subscribe, og I kan godt lige skrive, at I synes, jeg skal købe. Jeg tror vist, skal jeg ikke bare sige, at når jeg kommer i gang med lidt med det her køer og sådan noget, så skal jeg nok komme i gang med noget med skove, maskiner. Fordi at det ved jeg bare, der er rigtig mange af jer, der gerne vil have. Så tusind tak, fordi I har så med, folkens. Pas godt på jer selv. Håber vi ses en anden gang. Hej hej.